den type netværk, som de har her, går mere på, hvad kan du sige, personlig udvikling, som de også skriver. Altså, det vil sige, den række af indlægsholdere er i dag, hvor det er humor. Det er mere de bløde ting, dem kan jeg godt lide. Dem arbejder også med til her. Man møder en masse gode mennesker. Og så er det også rent forretningsmæssigt, at netværk det bygges op over tid. Så netværk. Og så siger jeg det, ja, det er kun for netværkets skyld. Det er måske også for at få noget forretning. Måske. Nej, det er derfor. Altså erhvervsnet for mig er jo sådan en god indgangsvinkel til at snakke med mennesker, som er mindre, altså mindre og mellemstore virksomheder, hvor de ønsker at få en dialog med andre. Både høj og lav mødes omkring noget, som vi alle sammen jo egentlig kan bruge til noget.